Tada! Det er min helt egen sæbeboblemaskine. Og lige om lidt, når nu jeg træder af pedalerne, så skulle den rigtig gerne begynde at lave 1000 milliarder sæbebobler, som bare flyver den vej. Skal vi prøve? Det synes jeg, vi skal. Det er ligesom om, det måske bare er blevet sådan lidt mere til en skummaskine, tror jeg. Nå. Nu har jeg det. Den er garanteret skidegod til at lave flødeskum med. Mor! Har vi noget fløde?